Jeg står ude foran Fængselsmuseet, den tidligere strafanstalt i Horsens. I 1884 der kom der en 21-årig mand til fængslet her. Manden hed Jens Nielsen, og han mindede på mange måder om fængslets andre fanger. Han kom fra samfundets nederste lag. Han var vokset op under fattige kår. Han havde ikke nogen uddannelse, og han havde allerede flere fængselsdomme bag sig. Men under sin tid herinde i fængslet, der når Jens Nielsen at blive både berømt og berygtet blandt den danske befolkning. Jens Nielsen bliver født i 1862 og vokser op i Jyderup på Sjælland. Og hans forældre de er skilt, så han vokser op sammen med moren, som er krøbling. Og hun har svært ved at ernære Jens Nielsen og hans to søskende, så selvom hun får offentlig understøttelse, bliver hun nødt til at tigge for at få mad på bordet. Da Jens Nielsen er 7 år gammel, der kommer han på en fattiggård sammen med sin familie på Brokøb Fattiggård, og han har rigtig svært ved at underordne sig bestyrerens regler. Jens Nielsen har senere beskrevet den her bestyrer som en meget streng herre, der ikke kunne lide at se nogen drive om, og som ikke var bange for at give pryl, hvis han fandt nogen dovne. Jens Nielsen han stikker af fra fattiggården efter 2 år, men bliver hurtigt fundet igen. Sognerådet de vælger at sende Jens Nielsen på Flakkebjerg Opdragelsesanstalt, som er grundlagt i 1936 for at give forsømte drenge en god start på livet. Jens Nielsen han bruger kun 2 måneder her på opdragelsesanstalten, inden han bliver sendt videre til Landrupgård Opdragelsesanstalt. Jeg har her et billede af Jens Nielsen, som er taget i 1877, da han er 14 år gammel. Det er taget i forbindelse med hans konfirmation. På det her tidspunkt der bor Jens Nielsen stadig på Landrupgård Opdragelsesanstalt. 2 år efter billedet her det er taget, der vælger Jens Nielsen at sætte ild til opdragelsesanstalten, og han får derfor en 2 års fængselsdom og kommer til at afsone sin straf i Vredsøs lille strafanstalt. Han bliver løsladt i 1880, og sognerådet vælger den her gang at sende ham til Amerika. Efter 6 uger i Amerika tager Jens Nielsen hyre på et skib, som han så forlader i Antwerpen. Herefter følger et par år med fængselsophold både i England og i Sverige. I 1883 vender Jens Nielsen tilbage til Danmark, og her fortsætter han med at stjæle og sætte ild til gårde, blandt andet i Valby og i Hvidovre. Han bliver pågrebet af politiet i sommeren 1883 og får en 16 års tugthusdom for tyveri og brandstiftelse. Og det er så her, at han kommer til Horsens straffeanstalt, 21 år gammel. Jens Nielsen bruger en del af sin fængselstid på at skrive dagbøger, eller som han selv kalder det, levnedsbeskrivelser. Og han ønsker selv, at de her levnedsbeskrivelser skal udgives, fordi måske kan de være andre unge mennesker til advarsel og indgive dem frygt og rædsel. Jens Nielsen han tilbringer en stor del af sin fængselstid isoleret fra de andre fanger, og det er psykisk hårdt for ham. Han sidder også i perioder lænket fast til væggen. I fængselsprotokoller kan man læse, at han bliver beskrevet som at være dybt nedtrykt og i en stærk indre kamp. Med udsigten til 16 år bag tremmer, mister Jens Nielsen lysten til at leve, men han vil ikke begå selvmord, han vil i stedet have en dødsstraf, og den her beslutning leder ham til at begå 3 mordforsøg under hans tid i fængslet, og i 1892 bliver Jens Nielsen henrettet som den sidste i Danmark.